Hej og velkommen til tarotoplæg for uge 4 2018. Jeg har allerede trukket tre kort, som du lige får lov til at se. Så du ved, hvad vi lidt arbejder ud fra. Lad os se, hvad uge 4 byder ind med her. Det kan godt føles som om energimæssigt, at der godt kan virke som om, at det er lidt trist, måske lidt, der er lidt modstand på. Tiden er jo også mørk. Januar er lidt tung. Og der skal måske snart noget lys til for at højne dig. Men det der er i det, er, at du altid kan højne dig selv. Du kan altid finde lyset andre steder. Pas på, at man lader dig påvirke kun af at opnå lyset ude fra jorden af, ude i livet, ude i den fysiske verden. Du rummer masser af lys indad. Så find ind i dig selv lyset via dine følelser, via den at tænke positivt, gør de ting, som højner dig. Ha' fokus på det, som højner dig. Ha' fokus på det, du kan lide, og det, som ikke føles som, at du går op ad bakke, men i stedet for går ned ad bakken eller trappen. Der sker måske ikke så meget i januar, der er stille efter juletid. Men i stedet kan jeg så sige, at der arbejdes godt og grundigt ude fra universet i denne tid. De er i gang med at gøre klar til det nye år. De er i gang med at skabe for dig. De er i gang med at formidle lærdom til dig. Øjeblikkes oplevelser, måske fra fortiden, som du skal bearbejde eller bruge til noget. Der er forskellige indsigter i øjeblikket. Også noget om at frygte på samme måde, som du har gjort livet førhen. Livet bør ej leves i en frygt. Og der er faktisk ikke noget at frygte, fordi at livet har altid løsninger til det, der opstår, hvis bare vi formår at gøre det rigtigt. Tag universet mere ind i dit samspil i dit liv i dette år, og fra den her uge af, omkring netop at bearbejde eller arbejde med det, du frygter, eller det, du mærker som en modgang, eller har angst for, eller har haft, og der måske dukker nogle små eller mindre, eller lidt større følelser, tanker op igen, som prøver lidt at få dig til at arbejde dybere i det her, eller få dig til at indse, at det ikke bidrager længere. Eller at det måske slet ikke er der. Alt ud fra, hvor du står, så er det vigtigt, at du ikke tager det med dig. Fordi så vil dit liv blive ved, som om at du går op ad trapperne hele tiden, i stedet for at gå ned ad dem. Det er det, at vores jord nu kan, det er, at vi går ned ad trapperne. Nu behøver vi ikke længere bestige alle de her veje. Vi kan bare gå ned ad dem. Tag bakkerne ned ad i stedet for. Ikke trapperne opad længere. Og det er der i den her uge en del om. Og din spirituelle guider og universet, de vil gerne have dig til at forene den spirituelle del, som måske stadig mangler i dig, eller som måske ikke helt får den plads, som den har brug for. Den spirituelle del er at give efter, er at slippe kontrollen, er at bare være i nuet, leve i nuet, passe på tankerne, lad være med at lade dem dominere, overlad det til din intuition, følg din inspiration, og lad følelserne også tale især. Men der er lys. Der er selvfølgelig lys. Det er der altid liv. Der er altid noget lyst, når der også dukker mørke op. Så ved, når du møder mørket, eller frygten, eller angsten fremadrettet i dit liv, så skal du formå at få den vendt, så du ser lyset i mørket. Men arbejder selvfølgelig med den mørke del, men ser lyset. Når du har planer omkring at komme videre via lyset, så har du allerede valgt energimæssigt vejen til at slippe det, der er, det, der har været, eller hvordan resultatet
omfanget bliver fremadrettet. Så i denne uge er det lidt med nogle værktøjer, som lige skal bearbejde, så måske falde lidt mere på plads, end de har været hidtil. Så kommer der også hende her, The Chariot. Hun står også ude og bruger alt, hvad der hedder jordforbindelse, connection til sig selv, til universet, til at være grounded, til at være nede i sig selv, til at skabe den trivsel, som der er brug for, for at trives, for at opnå, for at livet kan bringe det, du venter på, det du gerne vil fremad imod, det du kan omfavne, hvis livet kan komme hen og omfavne dig. Hvis du har noget rundt omkring dig, der står energimæssigt herude og spærer, så kan det jo ikke komme tæt, så kan det ikke komme hen og omfavne dig. Det bliver fysisk umuligt. Så kan du nok så meget mentalt manifestere og ønske dig at se, at du fortjener det, fordi du står stærkt og så videre. Men hvis de ikke energimæssigt kan komme hen til din krop, til at komme ind med energien i dig, i dine følelser og så videre, så er det svært for nyt til at opstå. Så måske lige arbejde lidt med, hvordan du omgiver dig, hvordan føles din eget nærvær, hvordan føles din tankegang i den her tid, hvordan er du open-minded, føler du dig lukket lidt tilbage eller låst i nogle ting, der skal arbejde, der skal forløses, der skal skabes balance, og det er din opgave, kun din opgave. Du kan få hjælp til det udefra, selvfølgelig, hvis det er større, eller hvis du ikke selv kan se, hvordan du løser det, men det er din opgave at tage action på det. Også selvom du er i en familie, lever i en familie, lever i et parforhold, eller på, om det er på en arbejdsplads, tingene opstår, så er det dig, der må tage action på det. Man kan altid bede om hjælp, både for universet, kollegaer og andre. Man kan altid få hjælp og inspiration, også fra den fysiske verden, ved at bede om det. Men det er dig, der ligger inde med at stå og skal tage det ansvar for dig, for at du kommer videre, at for at du trives, for du balancerer. Der er kun dig. Og det er vigtigt at vide og huske. Hun kigger også lidt tilbage. Hun kigger tilbage på nogle følelser. Så det kan være, at du oplever nogle genganger, nogle ting, der igen opstår, som har opstået sådan førhen også, som har skabt udfordringer eller skabt nogle følelser i dig, som du måske synes er uretfærdige eller uacceptable eller andet. Og der føler jeg lidt, at nu må du godt vende det. Du bliver nødt til at vende perspektivet. Tag ansvaret i det i stedet for at sætte dig selv fri. Ved ikke at tillade andre og eventuelt at gøre det imod dig eller være sådan imod dig. Sig fra, fortæl dem det eller forvent og dreje dit perspektiv, så du i hvert fald ikke bliver ved med at træde vande her i det samme. Slip det, der har været. Du bliver nødt til at slippe og gøre livet anderledes. Det går ikke i de her nye år, det går ikke i de her nye energier. Det samarbejder ikke, det kan ikke forenes. Så det vil være spild af din krudt, din energi i den her uge og i tiden her omkring at blive ved med at holde fast. Sæt nu dig selv fri. Sæt dig fri til at komme ud og flyve, komme ud i verden og vise dig frem, komme ud og opleve, komme ud og se perspektivet, hvordan dit liv egentlig kan gro endnu mere, end det nogensinde har kunnet. Men det sker bedst, når du selvfølgelig er nede i din krop, nede i en god jordforbindelse og ej op i tankerne. Så lad være med at blive med at slås med at det forbillede eller den film, som du stadig ser, har kørt, eller det billede, du stadig har set, som har været længere tilbage, det er der ikke længere. Det er fortid. Så se fremad i stedet for at lade være med at se tilbage på det, der har været der. Forbliv i nuet og arbejde med fortiden. I at slippe den altså. Vi vil ikke have den med. Den behøves ikke komme med. Kun gå tilbage og se det, der måske er positivt. Hvorfor blive med træde i det, der ikke er konstruktivt længere? Vælg det positive.
Og det kunne det også godt lidt handle om i det her kort, at for barns ben har du fået en masse hak, eller igennem din barndom, igennem dit liv indtil nu, på mange måder. Men det er ikke det, du behøver skal fokusere på. Fokusere på herude i horisonten. Der er oceaner af ting, du kan opleve, oceaner af ting, du kan opnå nu. Der er så meget idyl, der er så mange muligheder. Jorden higer efter, universet higer efter at hjælpe dig på vej imod et endnu bedre liv, et større perspektiv, et endnu bedre fokus på, hvordan du trives. Og det er jo et smukt kort, i farvemæssigt i alt muligt. Lad være med at strande, lad være med at frygte, lad være med at have angst længere. Vær dig selv, giv dig selv den plads, du har brug for. Rejs der, hvor du har lyst til. Vælg lige noget agtigt, hvad det er, du gerne vil. Så det er det, tiden er til. Det er lyst, det er lækkert. Selvom det er mørkt udenfor, stadig, det er stadig vinter, så er det her lyst og lækkert, fordi energimæssigt er der åben. Der er meget mere på vej til dig, end du drømmer om, og det bliver større og større for hver dag. Så det var, hvad universet at sige til dig dengang, og vi ses igen i den nye uge.